min læge, han åbnede på det sygeste, sidst jeg var der. Jeg kom op, fordi jeg havde fået sådan nogle røde plamage på armene. Det smitter helvede til, men det er ikke corona, så fanden vi gør. Det er gået væk, bare roligt. Men jeg kom op der og kom ind og sagde goddag, satte mig ned. Og så sidder jeg der, han kigger på min arm, og så siger han, som det første, ja, kunne det være eksem? Og der bliver jeg jo lidt forvirret, ikke? Fordi det troede jeg var min replik. Så jeg får bare svaret, det ved jeg ikke. Klør det? Der bliver han meget forvirret.